Velkommen til. Velkommen til The Tonight Glass Show After Dark. Den her videopodcast, hvor vi dykker ned i gårsdagens episode. Og hvis du ikke har set episoden endnu, så er det på linket, det foregår. Og husk, subscribe og like, hvis du ser det her på YouTube. Hvis du hører det her som podcast. Som podcast. Som podcast. 5 stjerner, husk det. 5 ud af 5. Vi gider ikke 4 stjerner, som vi plejer at sige. Stop det. I bliver ved med at give os mindre end 3. Og vi har sagt lige siden første episode, lad være med det. Lad være, det er gratis. Podcast er gratis. Ja. Så hvis I ikke har lyst til at høre det, så hør noget andet. Det er jo frivilligt. Ja. Ikke? Det er jo ligesom streaming. Det er frit, I giver jo heller ikke thumbs down frit, på Netflix. Det er et frit land. Men dagens podcast er sponsoreret af sponsor 2. Sandens Restaurant. Er du træt af kun at få én ret til aftensmad? Så kom ned til Strandens Restaurant, hvor vores, vores store berømte buffet venter på dig. Vi har det hele. Smørbrød, frikadeller, flæskesteg, brune kartofler, tarteletter, hakkebøffer, sylte, kajsild, sennepsild, marinesild, marineret sild, and, medisterpølse, forloren har krebinetter, boller i kaj, levpsteg. Vil du have italiensk mad, ligesom mamma laver det, har vi spaghetti bolognese, spaghetti carbonara, lasagne, pizza, frutti di mare. Er du en rigtig cowboy, byder vi på burger, deepan, pizza, hot wings, extra spicy hot wings. Holder du af Østens mystik, kan du få indbagte rejer, indbagt gris, mongol, barbecue, kajeretter, sushi, nudler og meget, meget mere. Og meget, meget mere. Så snyd ikke dig selv for den bedste buffet i byen og kom ned til Strandens Restaurant. Strandens Restaurant, husk din appetit. Ja, og vi har haft en lille del med her, som er jo den fiskefilet, man også kan få dernede. Den er ikke lavet, men den er her. David, velkommen til tak. Podcasten. Tak skal du have. Mine damer og herrer, David Manden, Kåre og David. Hej, Kåre. Hej. Velkommen til. Og i dag skal vi jo snakke fodbold. Og i den anledning, så har jeg taget sådan en her med. Fordi David, hvad er dit forhold til fodbold? Når jeg har spillet i Farum, hvor jeg kommer fra, ja. Så spillede jeg som dreng, og så har jeg spillet i mange år. Spillede du på første hold? Nogle gange spillede jeg på anden hold. Men så det var rigtig sjovt. Ja. Det kunne jeg godt lide. Jeg spiller ikke så meget mere. Nej. Nu er der ikke lige tid til det. Så. Nej, ellers tak. Hvad hedder det? I Farum, hvor jeg startede, da jeg var 6 år. Ja. Og så har jeg ligesom spillet hele min ungdom. Og ja. På første hold? Ja, nogle gange på anden hold. Jeg var ikke et stort talent på den måde. Nej. Men jeg spiller ikke så meget mere. Ved du, hvem der spiller meget? Messi og... Ja, men de den kommende Messi, som vi kalder ham her, omkring, du kender ham nok, det er jo Jonathan. Far spiller også meget. Ja, men nu skal du ikke kun have spille kort og hazard, og, som han siger. Som han siger. Farvel. Og så smutter han. Ja, smutter han. Men det skal jo ikke kun handle om Friday, det skal også handle om Jonathan fra førsteholdet. For vi havde jo også besøg, det er jo ikke nogen hemmelighed, af Jonathan. Han kunne desværre ikke være her i dag, han ville rigtig gerne tage hjem. Men så har vi dig. Hov, ja. Så kan du ikke gøre ham på en god. Nej, kom jo selv med dem i går. Jamen jeg har ikke så meget, jeg har lige spist. Så. Okay. Nå, men i går havde vi jo besøg af Jonathan fra førsteholdet. Og i den forbindelse så havde vi jo det. Som vi tit gør, når vi har talentfulde mennesker ind til at sparke fodbold, så sparker vi straffesparkskonkurrence. Og der har jeg måske lige en høne at plukke med. Kåre. fordi... Der er mange fjer på den her høne. Stop. Fordi at vi sparkede nemlig straffesparkskonkurrence, og så var det helt tydeligt, at, da jeg sparkede, at Jonathan, Kåre gik efter bolden og tog den, gav sig fuldt ud, men da Jonathan sparkede, så kunne man tydeligt se, at du bare stod der. Ikke også? Jeg er lidt uenig, men der er selvfølgelig altid nerver på, når man møder en af sine helte. Ja, men du gør dig dårligt med vilje med Jonathan, og du gør dig rigtig god, da du var med. Er vi enige om det?
Det er jeg ikke sikker på. Nå, det er spændende. Det er spændende. Kåre, du gjorde... Jeg ved jo ikke engang, hvordan man stopper mål, så jeg ved jo ikke, hvordan det Men du gjorde det rigtig god. Du gjorde det rigtig god, og du gjorde ikke noget overhovedet, da du var John Fett. Nej, jeg ikke. Ja. Okay. Fordi... Skal vi se klippene så, synes du? Hvor? Skal vi se klippene? Ja, hvis du har... Ja. Okay, men så lad os starte med at se mit spark. Det er på computeren der, hvis du skubber den op. Ja, der er en, der hedder Sebastian Spark. Er det den her? Ja. Bare dobbelt fint. Ja. Så prøv at se her. Se der. Ja, der tog han. Der tog han den nemlig. Var ikke så godt et spark, måske. Prøv at slet ikke klar over, at du sparkede, faktisk. Helt ærligt, prøv lige at spille klippet igen. Okay. Så prøv at se der. Jeg går til sparket. Sparker. Grismann. Og der tager du foden frem. Ja. Det er vildt, om du gør dig helt vildt god. Så prøv at tage det klip, der har et klip mere. Der hedder Zoom. Men gjorde du dig helt vildt god, Sebastian? Ja, selvfølgelig. Nå, jeg troede bare, du ville tage til Jonathan. Spil nu bare klippet ud. Spil. Så se der. Helt tæt på foden. Prøv at se foden der. 3, 2. Der tog du den. Fint. Så tror jeg nok, vi har fået sat det på plads. Du gjorde dig i hvert fald. Er du ved at om det her? Så sig det til kameraet, at du gjorde dig rigtig god. Jamen, jeg gjorde mig rigtig god. Godt. Så prøv at... bedre end nej, med stop, Jonathan. Stop. Så prøv at tage et klip i igen. Et andet klip, der hedder Jonathan Spark. Så lad os prøve at se den. Den hedder Jonathan Spark. Almindeligt det alm. Og til alle vores podcastlyttere. Nej, ikke til nogen podcastlyttere. Se her. Se der. Se! Jeg redder den nok ikke. Det er fordi, Jonathan er så god. Hold kæft. Prøv at se. Så du det, David? Ja, han scorede. Prøv at tage den i slow motion, så tror jeg nok, det bliver lidt tydeligere for dem, der ser med derhjemme. Og også der hører podcast. Slow. Prøv at se. Der kommer han. Der står du, Kåre. Der. Og der går du til siden, i stedet for at gå efter den. Ikke? Og til dem, der lytter med derhjemme, så kan jeg sige, at Kåre, han nikker. Ikke også? Du skal sige noget, når det er podcast. Nå jo, til alle jer podcastlyttere, så er Sebastian i gang med at vise David nogle klip op i meget slow motion og sådan. Så prøv hvor jeg ligesom prøver at redde bolde. Prøv at tage den i zoom. Hvor jeg prøver at redde bolde. Prøv det, hvor jeg har zoomet ind. Den hedder zoom slow. Slide slow zoom. Så prøv at se. Nu er det ekstra tydeligt, David. Se der. Nu er vi der går han til siden. Kan du se det? Og der løber Jonathan. Så det tror jeg nok, vi kan konkludere. Vil du konkludere det selv, Kåre? At sige, hvad gjorde du ved mig? Der reddede jeg bolden og dit skud. Og fordi du hvad? Fordi at jeg stod på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Og du gjorde dig god. Ja, jeg gjorde mig så præcis god, som jeg kunne. Det hører jeg. Og med Jonathan, der tog du ikke bolden. Hvorfor gjorde du ikke det? Fordi han er meget bedre end dig. Ja, det er han, fordi han spiller på førsteholdsfodbold. Men du gik jo heller ikke efter den. Vel, David? Du så det tydeligt. Det ved jeg. Det ved vi ikke. Men vi ved det lidt. Ikke? Okay, fint. Så må vi ringe til Jonathan. Så ringer jeg nu. Så ringer vi. Hej, Sebastian. Oh, sorry, mor. Jeg ringer lige om lidt. Det er noget, jeg skulle ringe til en anden. Jeg ringer om lidt. Okay, det er ondt, ja. Hej. Hey. Hej. Ups. Ups. Var det mor? Ja. Her. Nu ringer vi. Du må hilse den fra mig. Han tager den altid. Så er det. Det her med at spise chips hele tiden. Jeg kan ikke lade være. Dette er voicemail til. Ups. Prøv lige igen. Okay. Det er fordi, han tager altså, noget, men det er fordi nu også, hvis han er online. Det er også værd, han er travlt, eller altså. Præcis, det kan være, han er travlt. Det er ikke cool. Vi kunne også lave, eller vi kunne lave noget andet imens. Du tager sådan. John? Det var stadig, den kommer lige nu. Dette er voicemail tilhørende. Vi ringer lige om lidt. Nå, lad os tage et lille kig på topscorelisten indtil videre i denne sæson, fordi på en tredje plads ligger Peter Lille Andersen, og han har scoret 19 mål, og det er altså for alle hold. Det har jeg skrevet her.
men på en del førsteplads, og der er det irriterende mig, fordi at inde på SBU's hjemmeside, der har de sat Lukas Petersen øverst med 23 mål. Men vores Jonathan har jo også scoret 23 mål. Hvorfor er han så ikke øverst? Alfabetisk burde han jo måske komme foran. Ja. Ikke? Det er jo altså J er før L. Præcis. Det er så det, måske skulle vi prøve at ringe til SBU. Nu eller hvad? Det du ser nu, og lytter, det I lytter til nu, det er, at vi ringer til SBU og får det her opklaret. Så ringer vi til SBU. Så ringer vi til SBU alle sammen, og så lad os se, hvad de siger. Du og ringer. Vi har David med på telefonen. Du ringer virkelig nej. Til mange mennesker. Hold op. Du er med her. Jo, ja, SBU, det er Carsten. Goddag, Carsten. Du snakker med Sebastian inden for Tillykke Nær Show After Dark. Goddag. Jeg skal høre om en lille ting. Ja. Ja, for det er et lille opklarende spørgsmål, kan man vist roligt sige. Fordi hvis man kigger på inde på jeres hjemmeside på U16-ligaen, så på topscorelisten, så står Lukas Petersen over med 23 mål over Jonathan Hassager. Og Jonathan er jo med J, og de har begge to 23 mål, så jeg skal bare høre, hvordan det kan være, at Jonathan ikke ligger nummer 1. Ja, det må jeg indrømme, men det er ikke rigtig noget, jeg sidder med. Nej, men kan du så fikse det nu, måske? Ja, det er en praktikant, vi har til at sidde og lave de der opdateringer. Så burde det måske være, at man ikke skulle lade en praktikant lave de opgaver, når det er sådan en relativt vigtig opgave, I også for Jonathan, ja, som kæmper? Ja, det er fint, ikke også? Jeg skal nok sige det videre til Kenneth, og så ser vi på det, ikke også? Jo. Har I arbejde? Hvad siger du? Har I arbejde? Til Kåre? Ja, nej. Hvem er Kåre? Præcis, det har jeg. Jeg er hans bror. Ja, var der andet? Men i hvert fald, så tror jeg, vi fik opklaret det. Kind of. men, som en anden en lille sidste ting i forhold til næste uges kamp mod Brødløv, som er jo meget afgørende, så synes jeg måske, vi skal kigge en lille smule på den mulige opstilling, hvis du var klar på det, David, og kunne indtage en lille smule i podcasten, videopodcasten After Dark. Ja. På mål kunne jeg forestille mig, at det bliver Kasper. Jeg ved ikke lige, hvem Kasper er. Han står på mål. Peter fra andenholdet, som jo er med op og andenmålmand, og med at træne tit med førsteholdet, han har stået rigtig godt på det sidste, men min personlige fornemmelse må være, at det bliver Kasper. Så hvis du ikke har nogen indvendinger? Nej. Kåre? Jeg har ingen indvendinger overhovedet. Så sætter vi Kasper på mål. På den mulige opstilling. På højre bak, der snakker de alle sammen om, eller det er jo alt, plejer at være Frede. Men de andre har også snakket om, at Krille kan tage den. Det kan det godt være. Ja. August og Noah i forsvaret. Noah er jo sikker, han er jo anfører, kaptajn. Ja. Men de har snakket om, fordi August måske har forstået anken, da han var ude at skate. Kunne det være Krede? Ja. Lasse er sikker på venstre bak. Han har altid spillet venstre bak. Og der er ikke så meget at sige der. Nej. Fordi, ja, han har altid været venstre bak. Defensive midt. Oliver har jo været ude siden december, og ikke rigtig dukket os meget op til træning, som han plejer. Og derfor så kunne det godt blive Avengers Anders. Mm. Ja. Rasmus på central midt. Han har jo spillet en virkelig god sæson. Men samtidig har Mikkel også jo tidligere været fastmand, men han har jo... Og Mikkel, han er jo ikke, jeg er ikke sikker på, at han er hjemme fra sin rejse fra Thailand endnu. Nej, så bliver det nok ikke ham. Nej, det har du ret i. Så bliver det nok ikke ham. Så bliver det nok Rasmus. Så er der en streg under Rasmus. Og Avengers han også. Mads Magnum. Ja, Mads Magnum på CM. Der er ikke så meget at sige. Han har taget pladsen fast. Ja, hvorfor ikke give ham? Han får sæt streg med. Isak på venstrekant. Han har jo spillet venstrekanten sidste gang. Men det plejer også nemlig også Mohammed på højre kant. Der plejer de nogle gange at bytte om, men på det sidste par kampe har det været Mohammed, der spiller højre kant, og Isak spiller venstre. Så det tror jeg. Jeg ved ikke, hvad du tror. Er det Isak, der stjal din kæreste engang?
Fisak. Nu er det ikke sådan, vi skal blande krig og kærlighed. Nu er det analysetid, ikke? Men jo. Isak, Mohammed, hvad siger I? Det lyder som en god idé. Ja. Op foran, Magnus. Klassefyr. Han tager nok den ene angrebsplads. Og så kommer vi til den anden angrebsplads. Stjernen på holdet. Nummer 1 nu på topscorelisten. Jonathan. Den er i hvert fald stensikker, og vi skal op og se kampen, og det bliver spændende, hvad der skal ske med kampen. Og du kommer måske, ja. Kunne man sige. Skal vi prøve at ringe til Jonathan? Nu giver vi lige skud. Tager den nu, eller hvad? Det vil være underligt, hvis han ikke gjorde det. Chips? Nej, ellers tak. Nummer du ringer til er op. Du prøver igen. Måske kan du ringe til ham senere. Præcis. Vi prøver igen. Han tager. Skal jeg prøve at ringe til ham? Nej. Hvis du giver mig din telefon, så kan jeg prøve at ringe til ham. Hvorfor skulle jeg hjælpe, hvis det var dig? Jeg tror, der er noget i vejen med min telefon. Er det ikke? Hva? Jeg tror, der er noget i vejen med min telefon. Det har der været før. Ja. Den virkede før. Nej, den har nemlig ikke virket på det sidste. Har du din telefon? Ja. Det er underligt, der er mange, der ikke tager den, ikke? Vi lukker den lige. Jamen, jeg har den ikke lige. Den ligger ude i min jakke. Så hent den lige. I mellemtiden kan vi fortælle lidt om i forhold til transport i kampen. I husk at komme tidligt, fordi der er ikke så mange parkeringspladser. Og husk at sætte p-skiven. Ikke godt? Jo. Og sørg nu for at køre stille og roligt ude på de der veje. Der har været så mange uheld, fordi det er et villakvarter, og folk ligesom bare kører af helvede til. Vi har jo mistet en ven. Men... Ja, Torbens hund. Er jo væk. Ja. Fed telefon, hvad er det for en? Det er en Huawei. Nice. Hvis der er nogen, der har set Torbens... Hvis der er nogen derude, der har set Torbens hund... I skal ikke lede efter Torbens hund. Så må I gerne lede efter, eller så må I ikke. Godt sige det til. Okay. Så måske skal I bare Jonathan. Skrive ind og give os en 5-stjernet anmeldelse også. Er du færdig? Ja. Jonathans nummer, det er... Not too many. Hvad hedder det? Ikke for mange kærestebeskeder til ham. Skal jeg ringe op eller hvad? Ja, og så sæt den på højtaler. Så kan du lige sætte den op til din mikrofon, så kan du lige høre, om han tager den. Det gør han nok ikke. Hvis ikke han tager den med mig, så tager han den nok heller ikke. Hej Jonathan, det er David. Jeg ringer, fordi at det sagde Sebastian, jeg skulle. David? Ja. Undskyld, hvem er du? Det er David. Jeg sidder inde og med i... Jeg kender ikke nogen David. Men Jonathan, måske du kender Sebastian. Og Kåre. jeg tror, der er noget i vej med din telefon, fordi du ikke kan tage... Jonathan? Sebastian, er det dig? Ja, selvfølgelig er det mig. Jeg sidder her også, Jonathan. Jeg har ringet et par gange, jeg ved ikke, om du har set det. Nej, jeg har ikke. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til, at jeg har lagt på med det samme. Nej, men jeg tænkte bare i forhold til, how's it going, my boy? Gider du ikke godt stoppe med det der? Stop med hvad? Altså, Sebastian, hvad har du gang i? Jeg har ikke lyst til, jeg har sagt, at jeg gider ikke det her med. Du bliver ved? Ja. Du ringer dag og nat. Altså, det er for sygt, jo. Ringer jeg også om natten? Det ved jeg ikke. Altså, hvad fuck? Er det også at ringe til? Er det at ringe til nogen efter midten, eller er det det natten? Altså, hvad fuck tror du, det er? Hvad hedder det? Kan du forklare mig det? Jeg kan forklare dig i hvert fald en ting, og det er, at vi snakkes ved, og så ses vi op til kampen. Nej, hold nu kæft. Ved... Ups, jeg lagde på der.
Værsgo, min ven. Og så er det blevet tid til top 3. Kåre, så hvis du laver jingle, nu vil det være rigtig fint. Yeah. Med top 3'en. Og dagens yes. top 3 handler jo om din yndlings Superliga-angriber. Ja. Der er jo nummer 3, det er jo nok Henrik Jensen. Ja. Altså nummer 2. Nummer 3, var det ham, der får 3 point, eller nummer 3? Nå, nej, det er ham, jeg giver 1 point til nummer 3. Han er dårligst, eller han er ligesom min mindst favorit. Henrik Jensen. Ja. Og så er der nummer 2. Desværre Henrik. Desværre Henrik, du er altså nummer chok ud af den her top 3. Jamen. Så er der nummer 2, vil jeg nok give til... Jeg kender ikke Sebastian. Jeg kender ikke. Sebastian. Hvad er din nummer 2? Jeg kender ikke rigtigt. I hvad? I hvad? Eller i top 3 års Superliga-angriber. Det tror jeg er Ebbe Sand. Ebbe Sand? Ja. Og din nummer 1, du kunne ikke blære. Ja, det er jo nok en af fra Schmeichel-familien eller sådan noget. Schmeichel-familien står på mål, og den anden er højre bak. Jamen, målmand er jo også en slags angriber, ikke? De står i feltet. Er de det? Nej, altså ikke sådan... Sådan en rigtig angriber, kan man sige. Ikke rigtig, men måske lidt falsk. Falsk angriber, og det er jo stadig angriber. En angriber. Den får du, Michael. God gamle. Er det Peter eller Christian? Kasper. En af Christian, så. Christian Michael på nummer 1. Kasper Michael. Så vi er jo enige om, nummer 3, det var ligesom ham, vi var enige om, var ligesom ham, der fik mindst point. Og det var så ham her, Henning Jensen. Og så nummer 2. Henrik. Du har hele tiden sagt Henrik. Nå, men så er Henrik Jensen. Der er i hvert fald en. Der er sikkert to. Der... Au. Dum er du, mand. Du har lavet den dårligste top 3, du nogensinde har lavet. Jamen, du forbereder mig aldrig på, at jeg skal lave top 3. Der er ikke nogen, der hedder Kasper Schmeichel. Peter Schmeichel. Er der ikke en, der hedder... Henrik Jensen. Henrik Jensen. Ebbe Sand. Okay, Henrik Jensen nummer 3, og så Ebbe Sand nummer 2, som David valgte. Og så var det Christian Schmeichel. Eller Kasper Schmeichel. Kasper Schmeichel, som første angriber på Superliga-holdet. Den gyldne trekant. Er du fan? Ja. Har du mere? Nej. Er du noget, du vil plukke? Plukke? Mm. Tusind tak for, at I lyttede med derude. Det var en fornøjelse. Se med igen næste uge, hvor vi får besøg af Mads Mikkelsen. Så har vi ikke mere tilbage end at sige en... Farvel. Nej, og mange det. Tak. Jeg siger det. Farvel. Subscribe, like, følg linksene, og anmeld på 5. Giv os 5 stjerner. 5. Sæt musik på, så slår vi.